i skolen i dag? Nej. Hun pjekker sikkert. Er I uvenner? Det virker som om I ikke har snakket så meget sammen på det sidste. Uvenner. Hvad mener du? Det er bare fordi hun lige har taget en kæreste for næsen af mig. Har du en kæreste? Hvad betyder gyrtel? Gyrtel. Det betyder bælte. Har Julie en kæreste? Jamen altså ham der Jasper fra festen i lørdag. Ej, jeg havde sgu da overhovedet ikke noget. Jo, vi var sammen i mandags. Sammen med Julie, ikke? Ja, nu er min kæreste. Jeg giver. Ja, okay. Okay. Skal du ikke med? Okay. Skal vi